Velkommen til denne video, der er udarbejdet af Safecom i samarbejde med Teletonika. I denne video vil vi unboxe en router RTX 50 fra Teletonika, vise hvad kassen indeholder og forklare lidt om nogle af de funktionaliteter routeren indeholder. Kassen med RTX 50 routeren indeholder en hel del komponenter og antenner. Her er selve RTX 50 routeren. To styks Wi-Fi antenne, 4 mobile antenner, en GPS antenne, strømforsyning, et LAN-kabel, en stift til at tage SIM-kortholderne ud af routeren og forskellige SIM-kortholdere. På fronten af RTX 50 routeren findes en WAN-port, 4 LAN-porte og de 2 SIM-kort. Imellem de 2 SIM-kortslot og WAN'en eller WAN'en og de 2 SIM-kortslot kan man lave failover-funktion. Det vil sige, forsvinder den ene internetforsyning, ja, så kan den automatisk koble over og køre på sine SIM-kort. Dette sættes op i softwaren nede i selve routeren. Over SIM-kort slot 1 kan man se, om man kører 3G, 4G eller 5G. Over SIM-kortet slot 2 kan man se, hvor kraftigt ens Wi-Fi-netværk er. Ligeledes er der indikationer i fronten her, som indikerer, i hvilket mode routeren kører. Strømforsyningen tilsluttes her. På bagsiden af routeren findes de 4 mobile antennetilslutningssteder, antennetilslutningssted til GPS-antennen og til de 2 Wi-Fi-antenner. Man kan også tilgå routeren via USB-kabel. Vi har nu monteret alle antennerne og strømforsyningen på vores RTX 50. Strømforsyningen er sat på i fronten. De 2 Wi-Fi-antenner sidder her. De 4 mobilantenner sidder her. Og hernede har vi GPS-antennen. Tusind tak, fordi du kigger med. Du er altid velkommen til at kontakte Safecom via vores e-mail, der hedder info@safecom.dk, vores hjemmeside, der hedder www.safecom.dk. Tusind tak, fordi du kigger med. Videoen er udarbejdet i samarbejde med Teletonika.